det? Står vi bare og filmer alle sammen. Det skal jo filmes. Ja. En gang begyndt. Hov så. Nej, Yes! Det var dog vildt. det var da helt vildt, mand. Hold da kæft. Hold da op. En sky. Så kommer der støv i skyen. Hold da op. Nøj! Hold da kæft. Hold da op. Prøv at se vinden i træet. Det er faktisk kun på den ene side. Ja. Ja, det og det var fordi vinden går den vej. lidt derovre også, ikke? Men det Ja. er mest herovre. Ja. Den skulle i hvert fald ikke derhen, fuglen. Hold nu. Det gik sgu hurtigt. Kæft, mig. Ja, Ja, jeg ser Det gik godt, hurtigt, kom da. så Nej, det er jeg heller ikke. det var godt nok Det hurtigt. var sgu perfekt. Nej, det var det. Hvorfor løber de? Der er ikke sket noget. Nej, fordi de skal overfilme hos os. Nej, det er støv. Nå, Det er de På der grund af mænd støvet. der. Åh, det nej, er den skal stå og filme. Det kommer der støvet ned derhenne. Ja. Så skifter vi over til næste. Hvor du så stille, ikke? Så jeg lige kan bruge dit hoved. Ui. Men var der ikke 3 minutter imellem? Jo. Jo. Jo, jo. Så er det den der, ikke? Ja, hvis du kan det, ville det være godt. Du står og filmer en arm. Det er jo skud. Ja, det kan vi godt. Det er i hvert fald lige kørt over med det. Jeg mærker ikke nogen rystelser eller noget. Kæft, prøv lige at se, hvor meget støv der er nu derovre. Det er helt vildt. Hvor er det vildt. Ej, hvor meget. Ej, hvor var det mærkeligt. Ja, det er altså mærkeligt. Nøj, hvor er der meget støv. Der må sgu være nogen fugle, der ikke går det. Ja. Ah. Må ikke håbe, der er nogle løse katte ude. Ja, det er derfor, de springer ned til at starte den. Der kommer også, jamen de har lige sagt, Ja. de laver jo lige sådan en lille springning til at starte med. Så Nå, okay. Bare lige spring. Nå, okay. det tror jeg Når vi er også. klar. Men hvor er det et par minutter? Vi springer, når vi er klar. Vi springer, når vi kan. Ja, de kan godt lige vente til, at det der støv, der lige... Ja. Ja, så kan vi jo ikke Ja. se det, jo. Hvad siger du? Ring lige og sige det til. Jeg synes, man får et hjørne her og kigge ud, hvad det er støv. Nøj, hvor er det støver. Se huset derfra. Ej. Skal vi mere få det? Hvad siger du? Jeg ved ikke, om jeg skal have det. Du filmer bare det, ikke? Jo. Men jeg skal også se. Ja, ja. Forsvinder noget af støvet over fra hinanden, så vi rigtig kan begynde at se. Rart. Skal jeg flytte mig lidt, Michael? Nej. Og lige en fugl, der får vi sig ind. Skynd dig at flyve væk. Ja. Du får, jeg ved ikke, hvor meget støv på dig inden. Det bliver hårdt at flyve. Det første sirenelyd er blevet springet, ikke? Jo. Det sagde han. Mærkeligt, der er ikke noget. Okay. Det ser hurtigt over, ikke? Meget tøj, så nu er det mærkeligt. også, det er ikke? Det er så det eneste, når man kører video på den her på iPhone, det er, at du kan ikke zoome ind med videoen. Det kan du kun med kameraet. Ej, det er helt sådan. Ja. Men til gengæld prøver jeg at se, hvor godt dit egentlig er i forhold til mit. Ja, nu skal du ikke sætte hånden på den. Det kan du godt se. Er der så ikke lige... Synes du så ikke, du skulle overveje det Nej. der? Det synes jeg ikke. Hvad er klokken? 7 år. Er det fordi, du i princippet ikke vil have noget fra Apple? Det er jo bare et spørgsmål. Men så er det jo udebatteret. Du kunne godt være Rasmus Mødser, ligesom din mor engang. Se, hvor fint. Så er støvet snart lagt sig derovre. Så vi rigtig kan se den. Faktisk penge, de venter til. Ja. Ej, for fanden, jeg optager. Det var ikke godt. Nej.
Så har jeg selvfølgelig Og huset. melding om, at de gør det, de ved. Shit. Ja. Nej, det havde de ikke. Nej. Han forsvandt. Han ligger under brokkerne. Nå, sker der? Så gør de det alligevel i dag. Nøj. Hold da. Hold da kæft, mand. Hold da. Kæft, hvor er det vildt. Nej. Nøj. Er du Øj, svigt, det mand. kommer lige igen her, mand. Gå. Nøj. Jeg synes, de sagde, at det tog til København. Det er helt vildt. Det er godt nok vildt, det der. Hvad skal vi her? Nøj. Ja, ja. Men- Den ene sektion. Ja, den Herovre, ja. det kunne godt være, at jeg skal ramme. Ja, nede ved, ja. Det kunne den godt. Hold da op. Hold Jeg tror ikke lige, den fest. fest, der var planlagt. Nej, den så lidt mærkelig. Ja. Hold da kæft. Fik I det? Ja. Hold da op. Det var Godt nok jo vildt. det var jo lidt dumt. Jeg skal godt forstå, at de skal have de der røgmasker på. Ja, det Ja. kan man fandme godt forstå. Det er lidt underligt. Det Hold der. da op. De har sgu da åbent vindue derovre. Det er utroligt. Det er da altså lidt spændende at se Hvor godt det Skyline. Ja. Nu støvet har lagt sig lidt, så er det lidt spændende at se Skyline. Hvad? Hvad siger du? Det var helt Hallo? fantastisk. Det var sgu da sjovt at se. Når man nu lige havde første parket. Ja, det var faktisk utroligt. Det var et rigtig godt sted, det her. Det kunne næsten ikke være bedre. Nej. Jeg er lidt spændt på at se, om det gik ud over enten vaskeriet eller børneinstitutionen eller noget. Og jeg så stadig kommer noget røg fra. Ja, Så hurtigt. Men nu kan man begynde at ane lidt derom Ja. bagved. Sindssygt, det gik stærkt, det der. ja, det gjorde det. Nu er den alligevel Så var ved der at- lige pludselig en helt ny skyline. Hold da op. Så nu kommer det med på. Og så kommer de krig fra. Skal det? Jeg tror bare, det skulle blive liggende. Sådan.